alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er det jo nytår, ja. Så min far har købt det her Supernova batteri. Og det affyrer vi. Og godt nytår egentlig, ja. Husk brillerne. Ja. Men min far har batteriet lige der i. Og jeg kommer ikke til at affyre det, og det gør min lillebror heller ikke. Fordi det er lidt for farligt. Men lad os egentlig gå derud. Det kan være, at jeg ikke kan høre mig så godt. Men det er fordi, at der er også ret mange andre, der fyrer af. Hvad år går vi ind i? Vi går ind i 2025. Godt. God 25. Alle sammen, der er derude. God 25. Jeg håber, I nyder den her video. Husk at like og subscribe. Det er 700 kroner batteri. Er vi klar? Jeg tror, han er lige i gang med at gøre det klar. Den lyder godt. 3, 2, 1. Så er vi inde i garagen. Godt nytår! Godt nytår! Husk blandt andet for den her video. Husk at subscribe til Mester Jackal. Ses i næste video. Haha!